Hej, mit navn er Peter Lindsten. Jeg er personlig træner og løbetrænerekspert. Jeg håber, du har det godt. Har du en drøm med, at du rigtig godt kunne tænke dig at blive selvstændig? Enten som træner, eller generelt bare hoppe ud i en ny stilling, eller gerne vil være iværksætter? Så kan jeg sige dig det, at jeg synes bare, du skal til at gøre det. Fordi jeg kan huske tilbage, da jeg startede som selvstændig personlig træner, der havde jeg den fornemmelse om, hvordan vil det komme til at gå i forhold til min egen træning og mine kunder, og vil jeg kunne leve af det fuldtid. Og så havde jeg jo faktisk et job til at starte med, som var tilfældigvis Netto, hvor jeg var ansat i fuldtid. Og samtidig med, at jeg var ansat i Netto fuldtid, så begyndte jeg faktisk at fik min biks op at køre som personlig træner, stille og roligt gradvis, fik mine kunder løbende, og kunne faktisk leve af det efter et år. Så det, du skal tænke rigtig meget over, det er, hvis du går med en mavefornemmelse i kroppen, at du rigtig godt kunne tænke dig at blive iværksætter, eller generelt prøve en ny stille, en ny jobstille. Men du er sådan lidt usikker på, hvordan vil du gå, og du tænker hele tiden over det, men du tager aldrig initiativ til det. Men så vil du heller aldrig komme videre. Så et godt råd til dig, det er, sørg nu for at prøv at ud i det alligevel. Tag nogle chancer i livet. I bund og grund kan man sige, at du har ikke noget at miste. Det eneste, du har at miste, det er, at du ikke får jobbet. Eller du måske ikke bliver selvstændig, som du har håbet på. Og jeg kan bare sige til dig derude, det er, for 5 år siden, der startede jeg min egen biks. Som personlig træner og løbe trænerekspert. Og jeg vidste ikke, at jeg skulle være selvstændig. Men jeg havde også en god mavefornemmelse med, at jeg ville gerne ud og hjælpe folk, fordi jeg vidste jo, at jeg var rigtig god som træner. Motiverer at hjælpe folk med at nå deres mål. Og det endte meget med, at jeg så startede med at blive selvstændig og hoppe ud i det. Og jeg havde et job ved siden af, fordi jeg skulle i hvert fald have en sikkerhed for, at det her kunne lade sig gøre. Fordi hvad nu, hvis jeg ikke fik nogen kunder? Og hvad nu, hvis jeg ikke kunne leve af det? Så kunne jeg altid hoppe tilbage til mit fuldtidsjob i Netto. Og så lever det. Og så endte det jo så rigtig godt, hvor jeg så fik en hel masse kunder, fik nogle gode referencer, og kunne leve af det et år efter. Så tænk på meget. Gør det, du er bedst til. Og så gå efter dine drømme. Fordi hvis du gør det, så kan jeg også love dig for, at i bund og grund, så får du succes med det til sidst. Så en lille pep-talk her på en torsdag aften. Og så håber jeg, at du går efter dine personlige mål. Og dine drømme. Ha' det rigtig godt. Hej.